Jamen ja, mit navn er Jens. Vi skal kigge på det her kamera igen. Jeg har fisket op af skuffen, og så har jeg fået fat i sådan en lille batteri her, jeg vil prøve at sætte i. Det koster 30 kroner. Det er på 3,7 volt. Så det vil jeg prøve at sætte i den her og se om ikke jeg kan få det til at virke. Det er ikke på så mange ampere det her. 200 milliampere. Men jeg tænker, at det er nok til at trække det her. Så jeg vil åbne den her igen, jeg har lige med sammen, og så vil jeg sætte batteriet i, og så må vi se, om ikke vi kan få kameraet til at virke. Jamen, jeg har min lader fra sidst, men jeg tror, der er strøm nok på, sådan den ikke lader. Den siger, at batteriet er helt fyldt, så den lader ikke på det derfor. Så lad os prøve at få det i kameraet. Godt nok stramt lige, men jamen det lader til, det virker. Så det kan da gå. Jeg tror, min datter bliver glad for brugerne. Men tak fordi I så med. Hej.